team. Det kunne være dejligt, så. Har I trykket accept? Ja. Ja, der mangler kun én. Og det er garanteret Rasmus. Nej. Eller den Outrup. Det var ikke engang mig. Blev du lige bustet? Nej, jeg havde trykket accept. Jeg sidder og leger med min Hvorfor griner du snørebånd i så? mine bukser. Hvorfor skulle jeg ikke? Hvad? Hvorfor snørebånd i din buks? Jeg sidder og piller med... Du ved den der streng, der er i dine joggingbukser? Ja. Ja, den sad jeg lige og pillede med bagefter jeg havde trykket accept. Søde kat, hello dem! Søde kat. Miau. Miau, tja, jeg tror der på mand. Søde. Kasper! Hallo, I alle sammen går B, drenge. I alle sammen går B. Jeg går af, Pallas. Nej, Jonas. Prøv lige se min snaptrack på min Glock. Gå nu bare! Det kan Den du kan godt ikke sige, at de skal gå B. Sådan. Oh my god. Ja, Jens, jeg lag. Gå og prøv at se min legende loadout auto Ja. pistol. Nøj, mamma mia. Ja, alle. Jeg prøver lige at stoppe med at streame, og så se om det virker. Nej, ikke en grappler boot. Giv me that. Triple. Jump. Run. Rune. Gå hjem, Rune. Nice. Easy. Skød. Nej, Min Glock. Og 3 headshots. Jeg tror fandme han levede. Det gjorde han også. Eller giv mig bomben orange. Stoppede mig. Give me bomb. Ej, jeg er træls. På så venter man vel lige, og så går man sådan der. Prøv at se her, Kasper. Kommer der en boss? Den her runde, De eller smuk hvad? landede ikke. Jeg så at der ikke kommer en boss. Så der fik. Det er træls, hvis der kommer en boss. Ja, det giver dig ret i. One cock on. Nu er det min 5. Prøv at se, det er sådan der man gør det. One coming from behind. Shot. Jeg stod under armen på den der. Bro, what? Jeg lå på min goddamn ability, man. She's the chocolate. Nej. Hvad der? Okay. Ej, Jeg har ikke Hallo, fået noget dreng. kills endnu. Dreng, kan I Jeg ikke har ordentligt haft bruge fucking deagle, drenge? Nej. Hvis Jeg du ikke var- bliver stille snart, så dør du. Jeg har ikke engang set dit hoved. Jeg har ikke engang haft en chance for at skyde en overhovedet. Jeg har gjort én damage. Ej, jeg har lige præcis ikke råd til. Hallo? Hvem der har bomben? Giv mig den. Så kommanderende du er. Jonas, giv mig den, så skyder jeg dig. okay. Bruh! Gift dig bomba. Gift se, hvad dig bomba. bossen hedder. Yellow. Ej. Jeg har givet bomben din begge bomberklot, Kasper. Er han en Kasper, big bombe? Kasper, kan vi ikke lige bytte? Nej. Jeg er varm i dag. Jeg er varm i dag med den. Hvem skal Jeg have det? lægger. Ikke Hvem vil mig. gerne have Jeg vil det? gerne have. Jo, Nej, Jonas, vent til næste runde. Fordi du ender med at garanteret dø med SSG'en. Fordi så waster du ikke den Hallo, SSG. Rasmus! Prøv at se berserkeren! No orange. No bomb Prøv at to se you. den! Bomb Det ligner go to blå, men yellow. pænere! Det er blå, men pænere! Bomb go to Big Daddy. Se! Blå, men pænere! Fuck, du kører den meget, William. Jeg har også den bedste shotgun i spillet. Hej. Den er bare ikke opgraderet endnu. Ja, det er også ubehageligt, når jeg bliver fucking dobbeltteamet. Prøv at se, Jeg må Rasmus. da komme back. Det her det er den bedste shotgun. Tier 1 ud af 4. Nu er den tier 2, så nu skrider den dobbelt så meget. Når jeg skal ud af bowl i morgen. Hyggeligt. Må jeg komme med? Det...
Og så svært. tager vi bare ud af bowler. Dårligt det. Men ved du jo det, William? Og Nico Jeg vil har... gerne med at bowle. Og Nicoline, Men hun jeg- har været i biffen i Så dag. kører du, William. Så er det hende, du skriver med så? Jane snapper er også med. Jeg ønsker, jeg kunne pifte lige nu, men det kan jeg desværre ikke. Nå, Nej, det er bare fordi vi Jonas, vinder. han sagde ordene ud af munden på småvenner. mig. vi have... Jeg kunne lige, jeg tror jeg har set en, og så er jeg nødt til at gemme mig væk. Så er jeg bare, så er alle bare blevet dræbt foran øjnene på mig. Kasper, drop den AK. Hvorfor det? Vi må kun på dykket. Her, Kasper, grib. Hold nu kæft, kvinde menneske. Hvad fanden? Nå, jeg skal lige have Hvor sker det? fedt. Wow! Ja. Jeg har fundet kvinderne, så hvis de var zombier. Nu er det bare, fordi han ikke spiller spil. Godt så. Hvad? Hvad sagde han? Jesus Christ. Har hvad fanden han sagde, taler om. Jeg unmuter kun William, hvis han siger, at han er med næste runde. Oh my god. Jeg tager ham, der går vindue. William, er du med næste runde? Oh my god. Hvad sagde han? Ja. Jonas? Hvad fanden sagde han? Jonas, hvad sagde han? Jeg ved ikke, jeg hører ikke. Igen, Kasper. Igen. Nej, i hovedet, din Nej, bukkeklat. gå hjem. Jeg gider Jeg ikke. Dræb ham nu. Ramp. Dræb ham nu. Jeg er med til Dræb ham, Kasper. Dræb ham, Kasper. Jeg er med, når jeg vinder den her. Dræb ham. Godt, Jonas. Jeg har seriøst var Hallo, med Gorm. AK i dag. Hvad? Sygt, Prøv jeg at se, var. hvor langt jeg nåede. Hele wave 13 er dør wave 10 Jeg har engang nu. fået lov til at bruge en AK endnu, fordi vi gik rundt i digel. Det vidste jeg så ikke, men ja. Nej. Jeg sagde, du skulle droppe din AK. Haha. No, for you, big monkey. Nej! Hvad var det der? Det ligner så også, du er sådan Flash. rimelig tæt på at dø. 13 liv, og der er 13 zombier tilbage. Det er ikke det. Okay, 7 liv. Det var for tæt på. Gorm, Hvor? hvis jeg ikke havde den sidste skill til ham her personer, så havde jeg været død der. Selektiv mener du? Nej, fordi det er medium, og jeg kan ikke engang komme op til Hvor er level han? 5. What the fuck, you don't go Palace Green. Man kan ikke få bedre våben end det her. Freaking go fucking ramp and go Palace. Monkey. Dreng, jeg synes, jeg var lidt varm med AK. Dreng, jeg synes, jeg er lidt varm med Jeg har AK. ikke en dårlig ping. Jeg tror bare, det er en computer, der er ved at krasse af. Har der Ligesom kraft? en solstress. Hallo, er det ikke lige det, der kan sige, at alle sammen går B? Everybody go B. If you don't go B, you monkey. Okay, I'm monkey now. I go mid. Sin! Mit spil, det bugger. Det kunne da være fedt, hvis man kunne få bots til at være bedre. Så du vil gerne have blå til at være bedre. Og lad være med Ja, at jeg få samler. bots og Easy. ikke være tab. Bruger han hacks? Ja, han Jeg bruger hacks ser på bots, ikke man. engang nogen, for det jeg er folk i shoot. Han Hold det Ja, ned jeg af. dræbte, jeg fik ace. klassegruppen, Ja. så viste Ja. han, at Prøv han at, seriøst, jeg var tæt på bots. one-tap ham der gik window. Så hvad, mand? Lad mig da lige komme ind. Haha, look Hallo. at that team. Prøv at se, hele level 15 er jeg nået op til nu. Jeg er din daddy. What the fuck? Ja, okay. Ram du det. Nå, hvor er hun? Hvem er det, der blokker min vej, Kasper? Flyt dig! Det ved jeg ikke, det er måske stjålet. Der, Kasper, din pokker, bitch. Han er nede, mand. Event. Kasper blokker. Jeg kunne faktisk godt lide at have det. Så må jeg skyder den næste runde. Åh, ja, Jeg kunne godt have et liv. Hvordan er han?
Jeg skyder dig næste runde, Kasper. Triple boxes. Ja, vi... Dribble! Onside! Blind as fuck. Dreng, sig lige, at I skal gå B. Sig lige, I går B. Please go B, guys. Please go B. For helvede. Hallo Rasmus, Sig skal lige du igen, sig lige igen. Hallo Rasmus, skal du have en AV? Ja, for fanden. Åh, den tier 3 ud af tier. Nå, Bobby, nu får jeg en. Nå, jeg går væk. 60.000 for næste opgradering. Du gør ikke noget som helst, okay? Jeg kaster en granat ud i stedet for. Eller, drenge, hvornår starter I en ny runde? Bare ved, hvor lang tid jeg har til at vinde det her lort. Ja, Kasper, så skyd dem dog! Kasper, din fucking pik! Kasper, din store fede pik! Jeg rammer flot, mand. Kasper, giv mig den der AV der. Kasper, han store. Giv mig den! Tak, du. Flyt jer! Hvad vil du have for den? Hvad vil du trade for den, Kasper? Min M4 og min P90 med stat track. Hvor meget er de værd? Må jeg godt lige vide. De er lige, altså de er på, min P90 er næsten på 400, og det er min Jamen jeg får jo ikke din stat track ting med. Jo. Nej, den får jeg ikke med. Jo. Kom, Nej, kom, de det er resættes. ny rekord, ny rekord. Ja. Jeg begynder at sætte turrets nu, fordi... Granater! Frik. Jamen, jeg lægger lige som han piker ud. Hvad? Hvor skal jeg sætte turrets? Står lige der ned. Kasper. Okay. Jeg tror måske... What? What the fuck? Hvad laver jeg? Jeg kan bare kigge på mig og clutch. Det er også lort, man. Det er sådan lækker. Altså, Gorm, jeg er i en elevator. Og man kan være heroppe. Ja. Oh my god. Hvordan kan man wallbang der? Hvad for en? Sjovt. Han wallbanger mig sådan... Hvad er det, han laver? Nej, hvor du ringer. Halle, jeg tror måske ham... Prøv lige at kigge på ham der. Prøv lige at kigge på Blås account. Så ser vi lige ham. Blå, han er rimelig sådan der delle. Nå, men modstander Blå. Dreng, giv mig en shotgun. Ja. Giv mig en shotgun, så går jeg SB med bomben. Nej, jeg køber bare selv en Nova. Nej, fuck jer sammen. Giv mig bomben. Så er det. Easy. Ej, så giver de op. Ends. Okay, så nu er de givet op, drenge. I kommer ind nu. Hvad? William. Hjælp! William, vi skal til en ny runde nu. Jamen, jeg døde også lige. Så kom ind. Gorm, dig og... Jeg skal lige prøve den. Jeg kan lige... Gorm! Smutter du? Ja, Gorm! Hvorfor smutter du? Han skulle på. Gorm! Hvad? Hvis du ikke kommer hjem, så kommer... Hvis du ikke kommer ind, så kommer jeg hjem til dig. Nej, det er Og gå hurtigt, ind hvis jeg på gør det. spillet. Og så går ind på spillet for dig. Jeg går seriøst over til der går. Hvis du ikke snart går ind. Det tør jeg så godt at tro på. Men jeg skal lige se om de her indstillinger, de er gode. Jeg kommer hjem til dig. Jeg kommer hjem til dig. jeg- Gå ind i spillet for dig. Hallo, er du hjemme hos din mor eller far? Rasmus? Nej, i går. Jeg er hjemme med min onkel. Det skal du fandme ikke have at vide, tror jeg ikke. Du er hjemme hos din mor, det ved jeg. Hvorfor Google tyk på mig? Hallo Rasmus, du skal altså være grøn. Sådan er reglen bare. Jeg bliver bombarderet af nogle flot kloster. Boom. Nej, jeg er næsten så høj rang som dig, Gorm. Er jeg højere rank end dig? Nej, vi er begge to rang 3. Nej, Begge to hallo. rang 3, du er bare højere oppe i XP. Ja, så er der lige mig. Prøv Kasper. Ingen Der gider kun er rank Er du 1. kun i rank 1? Ja. Men så hvis der du kigger, så har jeg sådan 20-24 service metal. Der skal man være level 40 for at få. Nå. Nå. Det er godt med dig, ikke? Hvad så med Rasmus? Jeg tror, min... Han har det ikke engang.
Han er ikke dræber dig, William. Det er ikke engang på den der account, han har det. Det er ikke engang på den her account, det er ikke engang min main. Jeg tror, vi er klar, gutter. Det er lige for, du brugte den der mere end din main. Hallo, har du ikke snart unban på din main? Jo, i morgen. Hvad for en dag er det i dag? Tirsdag? Ja. Mandag. Nej, mandag. Ja, så er det i morgen. Hvornår i morgen? Morgen aften? Aner det ikke. Lad være med at spille op ad dagen, hvis det er. Jeg kan lige skifte account. Okay, fuck, der var mange slaps der. Det var kun 3. Altså, vi har ikke brug for at høre dit Love Life. Rasmus! Ja. Rasmus, jeg kommer hjem til dig, og så bliver jeg rigtig sur. Okay, så kom. Hvor er mit baseballbat henne? Skal jeg have mit med? Skal jeg gå hjem til min far og hente mit, eller hvad? Nå, ja, mit er forsvundet. Hvad gør du hjemme hos din mor så sent? Mor, jeg kvaler dig med en pose chips. Ja, Voldsomt kom, du sagde lige, hvor du var henne. Ja, du... Du sagde, jeg går hjem til min far, henter det. Jeg tænker på det. Du sagde, du går hjem til din far og siger, henter det. Det betyder, at du er hjemme hos din mor. Er du nu helt sikker på den? Ja. Så send et billede, hvor du er. Nej. What? Nej, jeg skal sgu da ikke. Så send med din mors credit card nummer. Shut the hell up. Prinsesse lyserød. Hvad? Det er det, jeg kan ikke lide på de der ting, jeg kunne have taget til den her forsyning, så laver. Så der. Og for slaget graffiti, ego, lyserød, prinsesse lyserød. Nej, Kasper! Ikke start! Du skal tage... Ja, den der autoshop. Nej, også Asian. Nå, så... Ja, sådan der. Ja. Ikke Anubis, mand. Du kan ikke kun tage Anubis og Ancient på. Fjern Anubis. Nej. Anubis kan bare noget. Det kan den bare overhovedet. Men Gorm, sagde du lige, du var Anubis? Nej, hvorfor ikke? Sådan, nu kan det noget. Så tog du bare Vertigo på. Kan du så Nej, ikke du med skal office! Nej. Sådan der, nu ændres der ikke en eneste gang mere. Jeg kan ikke finde ud af Office. Jeg kan ikke finde ud af Agent Anubis New Jeg Dust. trykker ikke accept, hvis det bliver Office. Jeg Go. nægter. Nej, Hvor Gorm, prøv lige at lære spillet i går. det er en gissel. Det er gisselmap. Du sagde, du ikke... Spil spillet ordentligt, mand. Du kan bare ikke spille spillet. Ting i luften. Du kan I bare stedet ikke. for at finde gisler. Det er da Så spring underligt. din mor i luften. Jeg sprænger dit hus i luften. Hvor bor jeg? Lige ved siden af skolemester. Ikke mere. Gorm. Nej, så kan du ikke engang adressen. Gorm. Fuck, Du bare springer hans hus i luften i Minecraft. Hvad? Springer hans hus i luften i Minecraft, det er meget bedre. Gorm, hvis du gør det, så er Williams hus her ikke mere. Mit hus? Ja, Nej, jeg din... er faktisk ikke lidt. Nej, vi har vores alliance er ophævet, siger han. Så jeg er ligeglad. Men Gorm, gør du også sammen med mig? Hvor er han henne? Jeg fik 2 kills, så kom. Jeg synes, jeg bliver en maniac, når vi kommer hen til serveren igen. Hello guys! Nej, vi kigger grøn. Jeg synes, jeg Please go bliver red en green. maniac, når We vi kommer don't hen. want to in this game. Kasper, jeg har lige noget at vise dig her i spawn. Hvad er det? Ja. Gorm, jeg bliver en maniac, ligesom når vi kommer ind på Minecraft-serveren. Kasper, jeg har noget at vise dig her i spawn. Kasper. Jeg følger med dig, Gorm. Lige her. Bro, nå, vi skal danse. Yeah. Jeg lægger lige mere end 24 minutter i sekundet. Er der ingen bøger, eller hvad? Prøv at stå stille. Nej, vent om. Prøv at stå stille! Vent om. Han kommer derinde ad døren, jeg kommer. Jeg blev lige... Bagfra. Jeg tog dig bagfra, Rasmus. Så der! Bliver man lige skidt på, eller hvad? Hold da op. Nu har Mr. Pat vist lige der, ikke? Green, Kommer flot your gig. Flot your gig. Bad. Lort til at dø!
Og går mig, det går så pisset, jeg satte bum. Enig. Gå og Kasper. Hvorfor går hun flere penge end mig? Fordi han har fået flere kills. Dumbass. Kasper, køb den her, Hvor Kasper. kan man også få mig penge af? Kasper, køb den her. Det er godt nok langt, som du har spillet CS. I don't have money. Jeg spillede i går. Ja, lad være med at købe armor. Til min skin. Oh my god. Godt. Kom, Kasper, vi går- Kasper, Vi går Kasper. med Mr. Pack. Kom, vi går den. Jeg har bumpet dem igen. Det er fedt. Kan vi gå her? Nej, kan vi ikke. Vi går ikke med Mr. Pack mere. Kom, kan. This gonna be easy win. Nej, nej. Du skal... Går de alle... Planten der, ja. Nej, bare Kasper. Og kom her. Hvor om armor kommer ind i helvede. Jeg skal bruge din våben. Hvorfor? Get shit jeg gør on. Fordi du har Get en shit hurtig... on. Get shit Kasper, on. tag den der gun der. Tag den der efter mig. Tag den fire til mig. Jamen, jeg havde egentlig tænkt mig... Nej, jeg skal bare have min AK. Nå, Jamen, det er teamwork. William, det er teamwork. Når du har den der hurtige, så ser jeg... Jeg ser, om jeg kan snipe dem i starten, og så tager du... Hey, kom. I have a bullet to show you in the head. Du er ikke. Nej, nej. Nå, vi ses om en uge. Jeg holdt den nede. Og så... Count. Jeg holdt... Hvorfor damagede du mig til? Øj, det... Wow! Jeg... Jeg er